Hej, og velkommen til Put Fiskeri. I den her video, der skal vi have en rejtest. Jeg blev en udfordret, og udfordringen lyder på, om jeg kunne finde noget, som var mere tosset, og fisker havde fået en lille pindrøn, jeg havde købt på eBay. Og jeg tænkte, jamen selvfølgelig kan vi det. En såkaldt krabbefiskestang. Den er lavet af plastik. Jeg har skiftet linen fra, det var sådan noget, snor til sådan vild nylon line på, ikke noget sådan fantastisk dyrt eller noget, bare en helt almindelig nylon line. Lad os se, om det overhovedet kan lade sig gøre at fange noget på sådan en her, om det kan holde til, eller om det kan ligge, eller hvad der sker. Vi prøver at se. Jeg har nu lavet mit rig klar, som består af et gennemløbs kuglebly, en gummistopper, så kuglebyet ikke går ned og rammer knude og svivl og så videre, fordi det er noget hårdere i linen end et bombarderflåde for eksempel er. Så har jeg en svivl til at hække mit forfang i. Så har jeg lavet et fluorocarbon forfang. Jeg har et enkelt BB shot på, så jeg kan justere dybden og hvor højt over bunden jeg fisker. Og så har jeg monteret den lille krog. Og det er sådan set det. Forfanget er en meters penge, så jeg kan fiske en maksimalt en meter over bunden. Det er der, jeg tror på, at vi kan fange nogle fisk i dag. Og med det her, jeg tror det er fint. Det bliver nok ikke det vilde spinnefiskeri osv. der bliver til, men altså, jeg kan da flytte avnen en lille smule med hjulet, og sætter noget chunky cheese powerbait på, eller det godt rundt om krogen, og så laver vi sådan en haletusefætter her, giver den en lille buk, og laver inden flad, så går den rigtig levende i vandet, og jeg flytter den, og står helt fint i vandet, og når jeg ellers lader den stå passivt. Der vil nok blive en del passivt fiskeri på det her setup, men skal vi det? Det handler ikke så meget om hvilken teknik der skal bruges, mere om vi skal give den her nogle tæsk og se om den kan holde til at fange noget. Nu får vi se. Altså, bremse og så videre er jo det er ikke det bedste, men vi får se. Altså, der er der sådan en lækker udløsning, og kan man finde ind. Det skal nok blive godt. Vi er klar med første kast. Det er spændende, om man overhovedet kan kaste med det her. Det var ikke voldsomt. Det bliver nok bedre. Alle øvelser gør mester. Kast nummer 2. Og der kom lidt overløb på linen. Vi må nok konstatere, at det er ikke bragt at kaste med. Vi prøver at trække den igen og se, om vi ikke kan få den hævet lidt længere ud. Og den, der kom den da lidt længere ud.
Så, nu tror jeg, der er noget. Se hvor begynder hjulet så småt. Og så har vi linden taget linen. Nej, se. Tæller vi lige linden. Ja, nu kører den. Nu vil jeg se, om der er noget i den anden ende. Jeg kan ikke mærke noget. Jo jo. Der er vist et eller andet. Jo jo, se hvor stangen går. Uha. Det er fejl for alle pengene, tror jeg. Jo jo jo, der er fisk på. Så. Spørgsmål. Om vi kunne lande den, det knækkede godt nok. Ja, så kan det gå. Det var ærgerligt. Jamen, det var så ikke stangen, der gik, men min billige nylonline. Øbø, det var træls. Altid ærgerligt at miste et tackle med en fisk, som nu skal svømme rundt med det. Men heldigvis så er det rigget op, så kuglebly, det er et miljølod, det er ikke bly, men det falder af, så det svømmer kun rundt med krogen. Pokkers også. Runde 2. Nu er det jo ikke kun sådan, at jeg fisker øret, jeg fisker alt muligt andet også. Så. Runde 2. Jeg har nu lagt en 12 kilos fletline på, som der er ingen ædder i Børges, der springer den her line. Så er et nyt kuglelod. Det er Dinsmores miljøkuglelodder. Sådan. Så kører jeg min hovedline igennem her. Gummistopper på. Bumlum. Så kører kuglelodet kun hertil. Og ikke videre. Monterer vi en svivel i lykken. Følger lykken igennem svivelens ene øje. Trækker hen over svivelen. Og lå til. Jamen så var jeg lige fat i et af mine karmehjul. Hvor at, jeg har spoler med fluorcarbon til at lande kæmpe store karper på. Der er altså 23 kilo karper på det her. Jeg ved ikke hvad brudstyrken er, men det burde også være i den sikre kaliber, at det springer øden ikke. Det burde man kunne løfte en hver øde i børn. Der er nogen fare for, at det springer. Det er ikke indegrejet, vi tester, men den her stang. Normalt ville jeg aldrig fiske ørder med noget, der er meget mere end 2-3 kilo i brudstyrke i forfangsmateriale. Så luber vi den i den anden. Pengene. Den resterende stump. Prøver vi lige sammen. Og putter i skraldespanden. Ikke knyttet på jorden eller sådan noget. Det er noget værre svinerier, der kommer. Ja, der kan selvfølgelig godt være, at der kommer nogen og samler det op efter en, men det er eddermame ikke meningen. Finder vi lige en ny krog. Tag en ny krog. Tester om den er skarp. Sæt den ned i neglen og træk væk. Hvis den borer sig ned i neglen, så er krogen skarp, spids. Glider den hen over neglen, så er den ikke værd at fiske med. Så kan man så slippe, hvis man har en grov sliber eller noget fint sandt. Så kommer problemet så med sådan noget fed line og små kroge, det er at linen kan simpelthen ikke engang gå igennem øjet på den her krog. Så. Vi tager en spadekrogsknude. Din små BB shot. Jeg siger, at den er højde.
hvor jeg tog den anden. En klat chanchis. Og med der, alt det godt fast. En halesusser. Trykker inden det flad. Bukker rundt. Så er vi klar til at kaste. Lad os prøve runde 2. Så er vi klar til at kaste ud. Får vi at se, om der ikke godt kan lukkes en fisk på det igen. Nu har vi i hvert fald set, at der kan godt fanges fisk dernede. Så rigtig fejler ikke noget. Det vi arbejder på, det er at se, om stangen her, om den kan holde til at fange noget. Jeg tror faktisk allerede, der er noget. Får vi lige se. Jeg skal lige have lov at løbe lidt med den, hvis det er. Ja. Det tog jo ikke lang tid. Den er livlig, det må man sige. Vi prøver. Og det vist på tide næsten. Sådan. Det var så den første fisk taget på den her lille krabbestang. Sådan. Så sætter vi den ud igen. Farvel og tak for testen. Så fik vi da i hvert fald konstateret, at ja, det kan godt lade sig gøre. Det fejlede lidt lige første runde, den første fisk, hvor linen knækkede. Men med lidt overdimensioneret line, så kunne det faktisk godt lade sig gøre. Lad os prøve en gang til, bare for sjov skyld. En ny klat powerbait. Vi prøver igen. Den røg helt af helvede til op på land. Så. Ud i søen med den. Så vinder vi lige igen. Så på nuværende tidspunkt, så vil jeg i hvert fald konkludere, at udfordringen den er så hermed bestået. Det kunne godt lade sig gøre at finde noget, som var mere tosset at fange noget på end en
penrod, en krabbestang. Så så prøvede det også. Det er sådan en luksusmodel, der er leddelt. Skulle der være andre, der har en udfordring til mig omkring, ja, et eller andet skørt tosset, de godt kunne tænke sig at se, eller prøve om, eller se om jeg kan lykkes med, jamen så er I velkommen til at skrive til pallyfisher@gmail.com. Nå, vi må prøve at spinde lidt med det også, der lige nu, så er det sgu lidt kedeligt. Vi går over og smider den igen. Man kan styre lineoplægget ved at dreje stangen her. Det er faktisk lidt et teknisk vidunder, sådan en krabbestang her. Kommer man ikke udenom. Jeg vil nok ikke anbefale nogen at købe den for at tage ud og fiske ærder. Hvis I gør, så husk en overdimensioneret line. Der var sgu et hug. Ja. Se, hvor den løber med det. Ja. Stadig, hvor det går. Bum. Nu prøver vi bare at tage den helt på. Direkte på bremsen. Det lyder godt. Det må man sige. Der er sgu føling med det. Og flex på klingen, det må man sige. Og udløb tager den også der. Ja. Der er fight for alle pengene her. Så tror jeg, den er klar til at blive nettet. Oh yeah! Så. En afkrogt. Klar til at komme tilbage i søen. Så er der nogle andre, der kan få fornøjelse af at fjonge den anden dag. Sådan. Farvel med dig. Det var så det. Nu har vi taget en, hvor jeg bare havde åbent bremsen det meste af tiden. Den kører sig træt og kører lidt på linen og sådan. Og så har vi taget den her, for at jeg bare kørte den på bremsen, eller hvad pokker man skal kalde den her. Ja, det er jo en brems. Det kan lade sig gøre. Det er nu bevist. Jeg har haft 3 fisk på. Mistet en på. Jeg har ikke været nogen time lige altid. Så det skal være fint nok. Det var sjovt, og jeg håber, I har fornøjeligt også. Glad godt derude, og tak fordi I så med.